Der sker meget ude i den store verden, og her i Movie House vil vi også gerne interessere os for det. Derfor skal vi vise 3 dokumentarfilm i samarbejde med fonden The Why. Den første film hedder En hær af syndere, som handler om, hvordan syriske krigere bringer deres voldelige livssyn i arv til deres efterkommere og børn, som jo har tragiske følger til virkning. Vi får besøg af Ali Yaqub, som i Danmark selv har radikaliseret og hvervet unge danskere til at deltage i krigen i Syrien. Det er rigtig spændende. Den næste dokumentarfilm hedder Oleg og krigen og foregår i Øst-Ukraine ved frontlinjen, hvor sirener og bomber, der styrter om ørerne på børnene, er hverdag. Vi har besøg af Tanja Syk, en ung kunstner, som er flygtet til Danmark, som bor her nu og kan fortælle om, hvordan det er at være Øst-Ukraine og bo der, og hvordan det er at bo i Danmark og vide, at familien i Øst-Ukraine er udsat for alt det her ballade. Den næste film hedder 19 år og dødsdømt. Den foregår i Teheran og handler om en ung pige, der er blevet voldtaget, og fordi hun har været sammen med en anden mand, og det kan man ikke sige, hun har været frivilligt, netop fordi det er en voldtægt, så er hun blevet dømt til døden. Det er jo langt væk fra, hvad vi er vant til, men alligevel er det vigtigt for os at prøve at forstå, hvad foregår der egentlig. Og derfor har vi besøg af Iran-forsker Rasmus Elling, der kan sætte os lidt ind i, hvad er det for en kultur, hvorfor sker de her ting, er der noget, vi kan lære af det. Selvom det ikke er opmuntrende film, jeg har nævnt, så er de vigtige, og de er både livsbekræftende og samtidig noget, man kan lære noget af. Derfor er vi meget stolte over at kan vise de her film, og vi vil foreslå, at I går ind på hjemmesiden og finder programmet og klikker ind på filmen, som vi her har arrangeret sammen med fonden The Why. Velkommen i Movie House.